til jer, fordi I har sikkert hørt, at jeg her kl. 11 for, hvad er det, 2 timer og 20 minutter siden, har udskrevet folketingsvalg til torsdag den 15. september. Jeg har selvfølgelig også et godt forslag til, hvad I skal stemme på. Men det er jo ikke så meget det, jeg vil sige til jer, fordi min opfordring skal først og fremmest være, at I tager stilling. For det valg, vi skal have den 15. september, det er ekstremt vigtigt. Siden jeg blev statsminister for 2,5 år siden, har jeg måttet prøve at håndtere den her krise, som ramte Danmark. Og vi har gjort utrolig meget for at afbøde de menneskelige omkostninger. Jeg er stolt over at sige, at selvom arbejdsløsheden er steget, så er der ikke én dag under den tidligere socialdemokratiske regering, hvor den er så lav, som den er nu, hvor vi står midt i en international krise. Og derfor handler folketingsvalget virkelig om noget ganske simpelt. Det handler om ukontrolleret gældsstiftelse på den ene side, overfor veje velfærd på den anden side. Det handler om 12 minutter eller konkrete reformer. Det er det, valget handler om. Jeg glæder mig ufattelig meget til de kommende ugers valgkamp. Og jeg håber, at I tager del i det, altså uanset hvor I øvrigt står politisk, så tager stilling, fordi det er jeres fremtid, det handler om. Rigtig god valgkamp.